Hej og velkommen til TV Tonic. Tinder, speed dating eller en tur i Føtex. Mulighederne for at finde din drømmepartner er uendelige. Men når reden er bygget, kommer problemerne først. 46% af alle danske forhold ender i skilsmisser. En tendens, som ifølge eksperter skyldes en stigende egoisme. The only one. Ja. Jamen altså... Vi sætter den der plade på. Platters only you. Vi vokser op med drømmen om den eneste ene, en prins på en hvid hest og ordene til døden og skiller. Alligevel fortæller skilsmisseprocenten, at vi har det svært med kærligheden. Forestillingen om den eneste ene i dag, den er jo hamrende egoistisk og forfængelig. Hvad fejler den eneste ene og forestillingen om et liv sammen til endestationen? Mads Knudsen er 25 år, skilsmissebarn og single. Han er klar til at bytte roomie og mandehørm ud med kæreste og kælervaser. Jeg skal nok finde en, der altså, passer så godt til mig, at jeg får, at jeg føler, hun er den eneste ene. Jeg skal kun giftes én gang, og hvis det er, at det ikke går, så skal jeg giftes igen. Så bliver det også noget med at bo sammen og så bare være samlever, når det er sådan. Jeg giver kun ægteskabet én chance. I aften skal Mads i byen i Silkeborg. Jeg leder efter en, der jeg selvfølgelig vil have mig for mig, men, og en jeg kan stole på. Fænomenet den eneste ene starter lige her i romantikken. Indtil da har den eneste ene været den, dine forældre valgte til dig. Men 1700-tallets familiestolthed og fornuft udfordres af en fransk revolution. Idealer om frihed, lighed og broderskab. Og den her frihed og lighed, den kommer altså også til at betyde noget for kærligheden, fordi pludselig var der et frit valg i, hvem man var som person. Man mente altså, at man som person også havde et valg. Og det var ikke slægten, der nedlagde eller bestemte, hvad ens valg var, men at man som person også havde mulighed for at vælge. I romantikken bliver følelserne drivkraften. Tyskeren Goethe skriver bogen Den unge værters lidelser. Her skyder en ung mand sig selv, syg af sorg over ikke at få sin eneste ene, der skal giftes med en anden. I 61 år har Gudrun Jespersen lavet frokost til sin mand Knud. Det er blevet til mere end 88.000 stykker rugbrød. Jeg har nok altid været, lidt småforelsket i hende. Det tror jeg. Lige siden vi var store børn. Så vi svinger godt sammen. Er I stadig forelsket? Ja, det er vi. Ja, det kan vi også sige. Det ville i hvert fald være løgn at sige, at vi ikke var. Ja. Gudrun og Knud har fået det til at lykkes. Fundet den person at dele hele livet med. Vi var på en lille bryllupsrejse til København. Men kun 56% af os danskere tror faktisk på, at vi kommer til at følges med den samme. Hvad skal den eneste ene indeholde for, at vi går sammen ned ad kærlighedens sti til døden og skiller? Altså, det er jo en, man kan tro på, en man har det godt med. Og ja, en man kan snakke alt om med. Og nok en, som der får de bedste sider frem i en selv. Så nødvendigvis ikke en, der er 100% lige en selv. Skidelækker. Smuk. Yndig. Dejlig. Tror jeg. Det håber jeg i hvert fald. Skal hun kunne andre ting, end at være skidelækker? Ja, hun må også gerne lave mad. Har I fundet jeres eneste ene? Nicolai har mange gange. Psykolog og datingekspert Tina Kilburn mener heller ikke, at man skal tage begrebet helt bogstaveligt. Jeg tror godt, der kan være flere eneste ene, og det kommer an på, hvor man er i sin livsperiode. Når man er meget ung, så kan man godt finde den eneste ene, men man udvikler sig forskelligt, eller man kan udvikle sig forskelligt, og så er det lige pludselig måske ikke den eneste ene mere, fordi man har fået andre værdier eller andre interesser. Hold kæft, hva'? I Silkeborg skal Mads og vennerne planlægge årets herretur til Spanien, men singlens frihed vil han gerne bytte væk. Det jeg forventer af mig selv, det er, at jeg får den rigtige kæreste for mig. Jeg får børn, jeg får bilen, jeg får huset, jeg får de
Alt det, du lige har sagt, der jeg gør, det er bare sådan, det er nærmest sådan skrevet ned, ja. Det er det, jeg skal sige, det er det, jeg har fået at vide, at jeg gerne vil. Og... Men det er det, jeg gerne vil. Der må der være flere end en ud af så mange mennesker på den her jord. Den eneste ene er også, det er det, man gør det til undervejs. Det er ikke sikkert, det er den eneste ene, når man møder hinanden. Men hvis man virkelig forstår at blive sammen og forme hinanden og udvikle sig sammen, så bliver det måske sådan over tid til den eneste ene. Men spørgsmålet er også, om den eneste ene ikke er en selv et eller andet sted. Altså i vores samfund tror jeg, at man har sig selv som udgangspunkt, og så hvis partneren ikke passer ind, så er man vel sig selv nærmest sin egen eneste ene. Som præst møder Henrik Lund mange, der har mødt den eneste ene. Men han er bekymret for, at ingen mennesker kan leve op til nutidens ideal. Hvis du er den eneste ene, så skal du kunne alting. Du skal være en hammergod elsker, ikke også i sengen. Du skal se godt ud. Du skal tjene en masse penge. Du skal have et spændende job. Du skal være et intellektuelt modspil. Du skal dyrke sport. Du skal have nogle sunde børn. Du skal... Altså, billedet af det, man har, ideal, man har i dag, det er jo fuldstændig vildt, hvad den anden skal kunne leve op til. Hvis den eneste ene ikke lige lever op til forventningerne, kan det være, at den næste gør det. Eller den næste. Eller den næste igen. Vi er hurtige til at sige, du er ikke væk. Og det er jo det samfund, vi lever i. Det er et forbrugssamfund, og det smitter også af på vores kærlighedsliv. Vi giver det ikke en chance. Vi arbejder ikke for sagen. Hvis vi skal bruge noget energi på at få det til at fungere, så er der mange, der siger, at det orker de ikke, og så prøver de at finde det næste. Mads og gutterne rykker i byen. Selv er han ikke sikker på, om alkohol og høj musik er det bedste loop til søen efter kærligheden. Men man ved jo aldrig. Måske dummer den eneste ene pludselig ned på Diskotek Villa midt i Silkeborg. Jeg ville have valgt det samme i dag. Jeg ville have valgt Knud i dag også. Så han har været den eneste ene for mig. Og det ved jeg ikke mere ved for dig. Men... Jo, det har du. Ja. Politikere gør det gennem medierne og forældre hen over spisebordet. De prædiker alle sammen uddannelse og fortæller dig, hvor vigtigt det er for dit arbejdsliv. Men kan ambitioner og arbejde kun gå hen i hånd, hvis du tager dig en uddannelse? Det får du svaret på her. Det her program er til alle jer, der sidder på Google Maps og finder landingsbaner på ubeboede øer. Det her program er til alle jer, der tegner ruter. Hvis man tror, at uddannelse er vejen til lykke og at uddannelse gør god arbejdskraft, så tager man fejl. Michael Jeppesen er selvlært journalist og mønsterbryder. Han er beviset på, at man med et solidt benarbejde kan skabe sig en karriere uden en uddannelse. Vi hører ikke meget om folk som Michael Jeppesen. Politikere, lærere, forældre og andre kloge mennesker fortæller hele tiden, at uddannelse er den eneste vej frem, hvis man har ambitioner for sit liv. Det ses klart i regeringens mål, at uddannelse står højt på den politiske dagsorden. Målet er, at 6 ud af 10 fra hver ungdomsårgang skal gennemføre en videregående uddannelse inden 2020. Og det går i den rigtige retning. Tal fra Danmarks Statistik viser, at antallet af gennemførte uddannelser er steget de sidste 12 år. I år 2000 havde 54% af de 15-69-årige gennemført en erhvervs- eller videregående uddannelse. I år 2012 var andelen steget til 60%. Der er dog stadig en stor del, som ikke tager en videregående uddannelse. På Roskilde Universitet forsker Sissel Kondrup i læring i arbejdslivet. Hun ved, hvorfor der findes folk, som vælger skolebænken fra. Der er nogen, der ikke synes, det er attraktivt at skulle ind og sidde stille i 3, 4, 5 år, alt efter hvor lang tid det nu vil tage at tage sig en uddannelse. Der er også mange, som har tænkt, at nu har de i virkeligheden brugt de første 14-15 år af deres liv på at være i et institutionsliv, og har brug for at komme ud og prøve noget andet og prøve kræfter med, hvad vil det egentlig sige at være på arbejdsmarkedet. En, som gerne vil prøve kræfter med arbejdsmarkedet, er 20-årige Kasper Elgaard. Han er ufaglært iværksætter og ejer af Café Bubble Tea på Åboulevarden i Aarhus. Du kan sagtens åbne på at sige, at moms det er 25% og bla bla bla. Så kan du tage den anden vej omkring der og ligesom sige, okay, hvad gør vi nu egentlig? Altså, så tage det sådan lidt, som det kommer. Og lidt kedeligt liv, hvis man bliver ved med at sidde og tage det sikre vej. Jo. Fordi den er der så mange andre, der har gået på, kan man sige. Så det har nok også lidt der med at være en mønsterbryder et eller andet sted at gøre, at komme ud og prøve nogle ting og ligesom
sætte sig nogle mål og så nå dem rent praktisk. Man lærer forskelligt. Jeg har fundet ud af, jeg lærer ved at bruge mine hænder. Jeg lærer mine fejl. Jeg lærer ikke ved at sidde og kigge 3, 4, 5, 6, 7 år i en bog. Det, jo, selvfølgelig kan man lære noget ved det, men det er ikke noget, jeg, brænder for. Det er ikke noget, hvor jeg tænker, kæft man, nu kan jeg det her. Fordi hvor mange kan jeg reelt se et 3 års pensum efter 3 år? Hvor mange kan ud og bruge det, hvis jeg sender? Der vil jeg altså lægge mere af mine ting på erfaring, så lærer min fejl. Men er det overhovedet muligt at klatre op af karrierestigen uden en uddannelse? Faktisk er der flere, end man tror, som når rigtig langt uden et eksamensbevis. Der er mere end 400.000 ufaglærte på arbejdsmarkedet i Danmark. En rapport fra Dansk Arbejdsgiverforening viser, at hver femte ufaglærte arbejder på et såkaldt højt kvalifikationsniveau. Det vil sige, at man f.eks. arbejder som leder, konsulent eller sælger i en virksomhed. Men hvis man ikke har en uddannelse, hvad er så grunden til, at nogen alligevel er attraktive for arbejdsmarkedet? Erik Simonsen er underdirektør i Dansk Arbejdsgiverforening. Han ved om nogen, hvad arbejdsgiverne efterspørger. Jamen, arbejdslivet efterspørger kompetencer. Og det er sådan set det vigtigste at holde for øje. Kompetencer og motivation. Det er de to afgørende elementer. Uddannelse er selvfølgelig et vigtigt element i kompetencer, men ikke det eneste. Kompetencer får man netop også igennem arbejdslivet. Og man kan få det uden at have formelle uddannelseskompetencer. Michael Jeppesen har udelukkende sine kompetencer fra erhvervslivet. Det har resulteret i, at han i dag arbejder som freelance journalist og har sit eget kommunikationsfirma. Altså først og fremmest så handler det om flid, og så handler det om disciplin. Og hvis man har det, så kan man komme rigtig langt. Jeg har også selv et firma, hvor jeg har ansatte. Og der kigger man ikke på eksamenspapir. Jeg synes, det er godt, at der er mange, der tager en uddannelse. Jeg synes, der er for mange, der tager akademisk uddannelse. Det virker lidt fjollet. Der er jo mange, vi lever i, hvad hedder det, meritokrati, hvilket jo betyder, at det er meritter frem for evner. De klassiske professioner, for eksempel som jura, eller hvis man skal være læge, så skal man selvfølgelig have så den type af eksamener, men der er jo også masser af typer af job, som i virkeligheden ikke er beskyttet titler. Altså man kan jo for eksempel sagtens kalde sig konsulent, uden nødvendigvis at have en særlig type af uddannelse, men i kraft af sin erfaring gør, at man kan varetage nogle særlige typer af opgaver. Mads Peter Klint arbejder på Center for Arbejdsmarkedsforskning ved Aalborg Universitet. Han mener, at erhvervserfaring fremover får sværere og sværere ved at stå alene på CV'et. Altså, til og med 2008, der efterspurgte de jo alle arbejdskraft, fordi der var mangel på arbejdskraft. Men i dag er billedet helt anderledes. Altså, der kan vi se, at den arbejdskraft, der bliver efterspurgt, det er arbejdskraft med formelle kompetencer. Så hvis man ikke kan bevæge sig op på det felt, jamen så bliver mulighederne dårligere. Hos Dansk Arbejdsgiverforening ser man dog en anden tendens. Her tillægger man erhvervserfaring en langt højere værdi. Det her med at opbygge kompetencer igennem arbejdslivet, det er noget, som er ganske stærkt. Der er mange, som tager en formel uddannelse, som aldrig klarer sig i arbejdslivet. Og der er altså også mange, som ikke tager en formel uddannelse, som klarer sig sindssygt godt i arbejdslivet. Kommer det dertil, hvor jeg bliver så træt af det her, at kaste håndklæden ind og sige, fint nok, jeg ved, hvad lønslag er i stedet for, så satser jeg på en bære, men vi ser, vi kan bære det, om ikke andet, så vil jeg have så bredt netværk. Det er højst simpelthen et andet problem, at finde job. Altså, jeg ved den dag i dag, at hvis jeg er ude og sidde et eller andet sted, så kan jeg sagtens få det. Det skal ikke tage mig mange opkald. Udover sin kønsbehåring er Sanne Søndergaard også kendt for at sige sin mening hårdt og kontant. Michael Jeppesens erfaringer har bragt ham rigtig langt inden for medieverdenen. Alligevel føler han en stor frihed i ikke at have bundet sig til et bestemt fag gennem uddannelse. Altså, jeg er jo ikke bundet af, at jeg skal lave journalistik, kan man sige. Jeg forestiller mig, at hvis man har brugt 4-5 år på en skole, så ville man nok føle sig forpligtet. Jeg føler mig ikke forpligtet. Om ufaglærte har lige så god mulighed for at skabe sig en karriere fremadrettet, det må tiden vise. Patter, kasser og gajoler. Kært barn har mange navne og endnu flere former. Men mange danske kvinder er utilfredse med de bryster, de har fået fra naturens side. Derfor gør de noget ved dem. Store, små, runde og hængende. Bryster kan have mange former. Nogle lever med dem, som de er, mens andre tyr til andre metoder for at opnå de perfekte bryster. Kaja, Josefine, Isabella og Julie har alle benyttet sig af muligheden for at modellere deres bryster til den rette størrelse og den rette placering.
brystoperationer er verdens anden mest populære form for kosmetisk plastikkirurgi. Men hvorfor er det lige netop muligheden for at regulere på brysterne, som kvinderne benytter sig af så ofte? For mit vedkommende så handlede det egentlig bare om at få store bryster og få opmærksomhed også. Så de var generende, og de var ikke særlig pæne. Fyrene kom ind i billedet, og så synes man, det havde stor betydning for, hvem jeg var som menneske. Jamen, altså, jeg ville bare gerne have, at de blev løftet. Jeg havde virkelig bare ikke... Det lignede bare, at jeg havde armet. Det er jo et let fix at få de her brystimplantater. Og sådan er det jo. Isabella Skov Johannesen er 21 år og gik som 19-årig fra en D til en I-skole. Jamen, jeg har egentlig bare altid godt kunne lide store bryster. Jeg havde også rimelig store bryster af natur, men jeg tror bare mere vil have mere, og så havde jeg muligheden, så greb jeg den bare. Josefine Marie Lomborg lagde sig som 19-årig også under kniven for at få brysterne til at fylde mere. Det var noget, jeg var rigtig ked af ved mig selv, ikke fordi at andres mening er noget, der går mig på den måde, men det betød meget for mig, så det var for at få det bedre med mig selv, at jeg fik det lavet. Og de to piger er langt fra ene om at have silikonebryster. Fra 2001 til 2012 er antallet af brystforstørrende operationer i det private i Danmark steget fra 60 operationer i 2001 til 1767 operationer i 2012. Altså en stigning på 2845%. Men hvad påvirker pigerne, og hvilke overvejelser gør de sig, inden de ligger sig under kniv? Det er primært Paradise Hotel. Der har man da set et par deltagerne have fået lavet silikonebryster, som jeg synes var et rigtig flot resultat, de havde fået. Og så tænkte jeg, at det kunne jeg også godt tænke mig. Jeg gjorde mig rigtig mange overvejelser omkring folks fordomme med silikonebryster. Også fordi jeg har det blonde hår og de blå øjne, så bliver jeg meget hurtigt en stereotyp, nu når jeg også har silikonebryster. Men i sidste ende, så alle de overvejelser, de gjorde ikke noget at sammenligne med, at det var noget, jeg gjorde for mig selv, og det var noget, der ville gøre mig glad. Så må det være det, der tælt højst, og så måtte man bekæmpe de fordomme, der ellers var efterfølgende. Karen Schjørp er kønsforsker på Roskilde Universitet. Hun har fulgt udviklingen i kvindeidealet, siden rødstrømpebevægelsen brød frem i 1970'erne. Jeg mener egentlig, at idealet går mere i retning af den der lidt mere trænet krop, ikke? Altså, og så bliver sådan det lidt freak-agtigt, ikke? Altså som Linse Kessler, som sådan det der en, man elsker at have, ikke? Altså, og det, altså... Men der er jo, altså, der er jo piger, der siger, at det er deres største forbillede, ikke? Altså, ligesom man kan gøre karriere på at være ung mor og komme med i de unge møder, ikke? Ligesom, så kan man også på en eller anden måde skabe sig en niche, hvor man har store bryster. Et af de steder, der laver kosmetiske brystoperationer, er Aros Privathospital i Skejby. Så vælger hun ud fra en skuffe, vi har 6 forskellige slags størrelser, prøveproteser, hvor man tager sådan en her i behoven og lægger uden på sit eget bryst. Så går vi over og kigger på den rigtige protese, den som der bliver lagt ind under operationen, fordi der er også forskellige slags. Der er det, der hedder anatomiske proteser. Se, den har sådan en dråbeform. Og så er der runde proteser, det vil sige, de er runde både her og har den her bue udenfor. Men vi gør lige holdt her, for hvornår opstod muligheden for at gå fra en A til en D-skål? Allerede i 1890'erne forsøgte man sig med at gøre kvinders bryster større. Det skete ved at sprøjte flydende paraffin direkte ind i kvindens bryst. Eksperimentet fik en brat ende, da flere af kvinderne døde af indgrebet. Op gennem 1900-tallet blev alt fra flydende silikone til syntetiske svampe kastet ind i kampen for at gøre kvinders bryster større. Alt sammen med tvivlsomme resultater. Først i 1962 kom gennembruddet. Her fik den enlige mor til 6, Timmy Lindsay, indopererede silikoneimplantater af plastikkirurgerne Frank Giroux og Thomas Cronin. Allerede i 1970'erne havde 50.000 amerikanske kvinder fået silikoneimplantater indopereret. Siden er der kommet mange flere til. Altså det er stigende. Der er flere, der kommer. Og det tror jeg helt klart har noget at gøre med, at det er blevet mere almindeligt. Det er blevet legitimt at få lov at få brystproteser. Og det er sjældent, at de angiver, at det er psykiske problemer. Jeg tror, at de egentlig bare føler, at de mangler lidt kvindelighed. Det er jo sket inden for
for den sidste generation inden for de sidste 30 år. Ikke? Altså, og det er jo selvfølgelig et resultat af udviklingen i teknologien inden for området. Ikke? Altså, og selvfølgelig er noget, der bliver... Altså ligesom man må sige, vi fik computeren fra krigsindustrien, så har vi fået plastikkirurgien fra filmindustrien. Ikke? Altså, det er noget, der startede i Hollywood, og nu er... at det har det spredt sig til hele den vestlige verden. Ikke? Men jo større, jo bedre gælder ikke for alle. En del kvinder går nemlig den stik modsatte vej og går i stedet flere BH-størrelser ned. I 2001 fik 68 kvinder foretaget en brystreduktion på privathospitaler og privatklinikker i Danmark. I 2012 var tallet 282. Men når der nu er så mange kvinder, der betaler 10.000 vis af kroner for at gå et par BH-størrelser op, hvorfor betaler andre så for at gå et par BH-størrelser ned? Jeg havde rigtig, rigtig store bryster, og de generede mig, når jeg spillede fodbold og når jeg løb. Jeg dyrker rigtig meget sport, så det generede rigtig meget, og så var det bare ikke særlig flot. Jeg kunne bare ikke lige kigge mig selv i spejlet, og jeg kunne ikke, altså, ej, jeg synes bare, det var frygteligt. Det giver bare sådan en helt anden sådan selvtillid, det der med, nu kan man lige pludselig passe i min veninders tøj, og ja, altså man kan sådan se sin navn, når man kigger ned langs blusen og sådan noget. Gennem hele gymnasiet og også i folkeskolen, der har aldrig gået med nedringet, tror jeg. Og hvis jeg havde noget på, det var så bare sådan lidt nedringet, så havde jeg taget tørklæde på eller sådan noget. En brystoperation i Danmark koster mellem 20.000 og 30.000 kroner. Men har de dyre brystoperationer så været prisen værd? Jeg har fået det så meget bedre. Det har været det hele værd. Jeg har fået en del mere selvtillid, men også opmærksomheden fra både piger og drenge. Der er en del mere af den. Så på den måde kan jeg godt mærke, at jeg måske bare er lidt mere åben nu, fordi at jeg har den smule mere selvtillid også. Jeg ville overhovedet ikke have været det foruden. Jeg er rigtig glad for, at jeg har fået det gjort. Det gjorde rigtig ondt, og det skal man bestemt ikke undervurdere, selvom der er mange, der får det lavet, så er det en smertefuld proces. Men siden har jeg ikke haft nogen fortrydelser omkring det overhovedet. Kønsforsker Karin Sjørup spår, at det i fremtiden bliver et hit for kvinder at få forlænget deres ben. De findes i mange farver og fasoner, men hvad har det egentlig af betydning for mænds maskulinitet? I det næste indslag skal vi kigge på skægget og hvad det egentlig betyder for det mandlige køn. Jeg tror i virkeligheden til min 18-års fødselsdag først, jeg fik reverplader og sådan en razor. Og så brugte jeg det en gang om måneden eller sådan noget, men det var ligesom der, jeg begyndte, og så brugte jeg lidt mere, men det er fordi, jeg får en lille smule sådan her, og så kommer der noget hernede. Mm-hmm. Men det er meget dunet, og jeg er en lille smule lyshåret, og det, jeg har været meget lyshåret som barn, så jeg tror, mit skæg er slet ikke blevet mørkt. Her er Esben, Johannes og et mandpanel. Vi har spurgt dem om, hvad skæg egentlig betyder for deres maskulinitet. Da jeg havde lidt mere skæg, sådan, hvor man kunne mærke det, hvis man kyssede med en pige for eksempel. Så fik jeg til at vide, at det var dejligt, så kunne man mærke, at man var sammen med en mand. Eller et eller andet. I den dur, ikke? Så kunne man mærke, at man var sammen med en fra det modsatte køn. I har sagt til en, sådan, at en skæg krasser. Det bliver man rent, det bliver man glad af. Det gør man sgu da. Krasser eller skægge? Nej, det krasser, så tænker jeg sådan, fuck hvor godt. Darwin mente, at skægget var upraktisk og helt uden funktion. Derfor synes han, at det var underligt, at skægget ikke forsvandt med evolutionen. Men det er her altså nu. Og ifølge Darwin skyldes det udelukkende, at kvinder tiltrækker sig skægget og vælger at få børn med skæggede mænd. Det er lidt af sådan en urting. Det er sådan, mændene har hår på kroppen, og derfor har de også skæg. Så det er lidt i virkeligheden måske også sådan en kønsrolle ting, at mændene det er dem, som får skæg og hår på brystet, og damerne det er dem, som så ikke har. Moderne mænd har skæg. I hvert fald, hvis vi spørger reklamer og modemagasiner. Men styrker moden egentlig maskuliniteten? Udseende er begyndt at betyde noget for mænd i langt højere grad. Det er vigtigt for yngre mænd at se ud som de andre i den gruppe, de tilhører. Og det føles trygt og rart at ligne de andre. Altså gro et skæg eller dyrk sport og se veltrænet ud. De vil gerne, at de skal se godt ud, og de skal fylde meget mere stor skæg, og de skal være bare ren linje. Det er meget vigtigt. De skal bare se flot, men stadig for at have meget skæg. De store skæg, tror du, det er kommet for at blive? Det er det, ja.
der bliver ved med at være mænd, hvis du ja, det tror jeg, det kommer til at blive et par år. Det er i hvert fald to år mere. Det er min røde Ferrari. Jamen nu putter jeg lige noget olie i, for at det ikke skal blive tørt. Så det er lækkert og blødt. Og så synes jeg egentlig bare, at når jeg kan få et skæg, som er stort og fyldigt, så synes jeg bare, det er fedt at have det. Også lige så meget fint, at nogen der ikke kan. Esben har en helt bestemt stil, men er skægget en modtænkt for ham? Nej. Ja. Det er jo så meget sjovt, at det er så også moderne, men det er ret ligeglade, fordi jeg begyndte at gøre det, før det blev rigtig moderne, og jeg har også tænkt mig at fortsætte med det. Det tror jeg gør meget, at det er en modeting i virkeligheden også, fordi det jo er noget, man tager på. Man vælger at bruge en måned på at tage sit skæg på, sådan, så man er med på den måde. Er det fordi, det er mode også, at der er en del af dig, som der gerne vil kunne få et skæg? Ja, det er det. Det er, hvad hedder det, det er ikke kun for det sådan gammeldags maskuline med at have et skæg. Det er også fordi, det ser fedt ud. Hvis man skal være med på moden, så skal man fandme have sig et ordentligt skæg. Men jeg synes altså, at nogle af de der fyre med fuld skæg, de ser, der er et eller andet ved skægget. Måske er det fordi, det har sådan afrundet eller sådan noget, men det ser mindre maskulint ud. Måske er det bare fordi, det går lidt på mode sammen med det der hipster-fænomen, som heller ikke sådan er standard maskulint, men som er sådan lidt... Du er ret i det moderigtigt. Alexander den Store var enig med Darwin. Skægget var upraktisk i nærkamp. Derfor skulle tropperne fjerne skægget. På Sokrates tid blev skægget et udtryk for viden. Man var klog og oplyst, hvis man havde et skæg. Er man også det i dag? Ja, men i forhold til børnene, så vil man en gang imellem få lidt mere autoritet, fordi man ser ældre ud med et skæg. Der tror jeg faktisk godt, at jeg kunne bruge den der autoritet, som man i virkeligheden får. Altså, og lige så snart man får leveret den der autoritet, som man gør, fordi man har et skæg i forhold til, når man er set igennem børns øjne, så får man også den, altså så bliver det krævet, at du er en, der har autoritet, så derfor tager man den på sig, ikke? Et eller andet sted, indtil man rent faktisk bliver stabil og voksen og gammelklog og vis. Indtil man kan leve op til det, man måske udtrykker, så er det jo meget godt at prøve at udtrykke det alligevel, fordi så kan man jo øve sig i at udtrykke det. Skægget betyder altså noget. Men for de mænd, vi har spurgt, er det ikke afgørende for deres maskulinitet. Men man kan bruge skægget til at udtrykke sin personlighed. Hvis skægget ikke kan styrke maskuliniteten, hvad kan så? Og det sådan tror jeg, det er med alle mennesker, at det er et skjold, som man sænker ret hurtigt. Men det er i virkeligheden et skjold. Altså, man kan jo sagtens leve med det. Man bliver jo heller ikke en enspænder, eller kan aldrig nogensinde få sig en pige, eller noget den stil, vel? Og man kan jo sagtens, altså som person, komme over det. Ja, det kommer an på, meget, det, eller være strålende nok til at... eller sådan opveje med det ved sin personlighed, hvad ved jeg. Selvværdet og maskuliniteten bliver ikke styrket ligegyldigt, hvor godt du ser ud, eller hvor lækkert hår, skæg eller tøj, du går rundt i. For at styrke din maskulinitet, skal du komme i kontakt med dine følelser. Vi kan altså konkludere, at skæg ikke har nogen betydning for mænds maskulinitet. Det var, hvad vi havde til jer for denne gang. Kig med i næste uge, hvor vi blandt andet kigger på madspild.